Yo, yo, what's up Danmark? Kom ind og se vores hytte i DAF. Det her, det er vores store, luksuriøse stueområde, hvor vi kan sørge for, at vi kan slappe af. Der bliver selvfølgelig sørget rigtig godt for os. Så som du kan se her, så har vi mulighed for room service, vi kan spille kort, vi kan slappe af, rigtig hygge os. Bestille en pizza, f.eks. jeg føler mig sulten nu. Det er værd til 3 af dem. Kan jeg få 3 gange pasta og kød og vand uden brus? Tak. Men det her store luksuriøse område, det er kun en tredjedel af, hvad det er, vi har. Så jeg synes, I kan komme ind og se vores kæmpe badeværelse, hvor der er mega fede faciliteter. Så. Og som I ser her, vores fantastiske badefaciliteter, så kan man både sidde på toilettet, børste tænder og vaske tøj samtidig. Det er ikke noget, man får alle steder. Det er kun DAF og de gode muligheder, der gør, at vi kan have sådan en fed hytte, som vi har. Men jeg synes, at udover den her fantastiske larm, så synes jeg, at vi skal gå ud, og så skal vi se vores fantastiske udsigt fra den her fængselscelle. Så det er jo ikke uden grund, at vi har det så fantastisk, at vi har sådan en super udsigt, som vi har her. Og når vi så endelig skal virkelig slappe af og have det pisse fedt, så har vi vores home theater system. Fladskærm kommer ikke så meget. Ikke så meget surround sound. Men det spiller bare, og det larmer noget lidt til. Og det er jo uundværligt i stedet. She feed them fools fantasies, they pay her cause they want her. I spit a little G, man, in my game. Men her i DAF-hytten, så er man jo ingenting udover det, man spiser. Så derfor skal man sørge for at have få nogle snacks hele tiden. Og det kan man ikke uden et supreme køkken, som vi har lige herovre. Så følg. Og som I kan se her, så har vi et stort udvalg af masser af snacks. Og nu er vi kun for pasta og kød. Som I kan se, så er der lidt proteiner, der er masser af drik. Og som Klik han vil have der, masser af kiks. Men, når nu vi har alle vores mad her, maden har vi jo kun, så vi kan få spillet noget bold. Så, og det kører jo på kalender, det er meget systematisk, jeg fatter ikke så meget af det. Men hvis I kommer, så har vi alle vores gear, vi har vores kalender, så vi ved, hvor vi skal være, hvornår. Glem ikke vores aircon, og vi kan justere den fra 5 helt op til 30 grader, 3 forskellige fans. Men som DJ Klik sagde, så når vi har fået justeret temperaturen, når det hele kører, er det bare fedt. Vi har været i badet, vi har fået gået på toilettet, vi har vasket tøj, børstet tænder samtidig, for det er det, vi kan her. Vi skal have nyt tøj på, vi skal sørge for, at vi ligner en million på banen, vi skal have fresh tøj på. Så TJ, han vil nu vise vores walk-in closet, som er en million værd for os her på DAF-hytten. Helt miskab. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, men vi kommer tilbage med træning. Og vi bare skal slappe af, vi bare skal være selv. Vi bare skal ligge og se godt ud på Danmark. Så har vi vores kæmpe, kæmpe soveværelse, som vi udnytter. Men anywho, så det her var i hvert fald vores hytte, men nu kommer det, I alle sammen ventede på. Det jeg ved, I glæder jer til, og det er selvfølgelig DAF-mobilen. Det er vores slæde, det er jeg vil ret sagt sige, slædeøn. Så følg med mig. Shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. Det her, det er DAF-mobilen. Det er her, det sker. Som vi kan se, 15 tommer stålfælge. Masser af forhjulstræk. Masser af plads bag. Du kan se, jeg sørgede for, at I fik det highlightet her. Så jeg først fik klar glas i baglygterne. Så nummerpladen er selvfølgelig italiensk, det er alle kan lide. Jo. Men Danmark, nu har I set DAF-hytten. I har set, hvordan vi lever, hvordan vi har det luksus hernede. I har set DAF-mobilen. I har set
hvad det er, vi har kørt rundt med i. Men jeg synes, at det vil være nu, så jeg synes, at I bare skal skride helvede.